Hej med jer. Med den her lille video, så vil jeg vise, hvordan man spoler hurtigt tilbage med den nye Dauer DMSS app. Vi åbner appen. Så er vi faktisk inde på forsiden. Så kan vi vælge at afspille live-kameraerne herfra eller heropfra, hvor man har lyst. Når din kamera så dukker op live, jamen så vælger du så det konkrete kamera, du ønsker at se tidligere optagelser fra. Tager vi udgangspunkt i det her, så klikker du faktisk bare hernede på playback-ikonet. Så kan du se, så åbner den en live-billede, og så går den i gang med at tage dine tidligere optagelser frem. Jeg plejer altid at lukke den her ned, for ikke at belaste telefonen og kunne få lov til at handle hurtigere. Det er faktisk hele processen. Nu er du allerede i gang med at spole tilbage. Så kan du så vælge at så scrolle til den konkrete tid her, og lige om lidt så vil der dukke optagelsen op i blå farve. Hvis man havde noget intelligens, så ville de dukke op i gul og rød og så videre. Det her, det er så dagen i dag, den tager udgangspunkt i, når jeg klikker på den her playback-ikon. Hvis jeg nu gerne vil have en konkret dag, så klikker jeg på kalenderen. Så går jeg ind og vælger, lad os sige, gerne have fredag. Og her er der type. Hvis man har nogle parameterregler, eller man har noget alarm tilknyttet, eller man går efter mennesker, så vælger man det her. Nu tager vi bare udgangspunkt i alle typer. OK. Så går den så i gang med at finde optagelserne fra i går. Og det har faktisk gjort det rigtig let, hvorimod før med den gamle app, der tog det 100 år, og hvis man ikke gjorde det ofte, så glemte man det. Hernede, så nu kan jeg faktisk begynde at spole tilbage. Det går simpelt, lige til. Gå lige tilbage og illustrerer det hurtigt. Klikker på live. Mit live-billede kommer frem. Jeg går bare ned på ikonet her. Så er jeg faktisk allerede i gang. Jeg har live-vinduet hernede, og så har jeg playback-vinduet her. Og så har jeg kalenderen her. Det var faktisk ret let og lige til. Tak for at I kiggede med. I må gerne like og følge kanalen, så vi kan producere mere til jer. Så vi kan gøre det lettere for jer at benytte jer af jeres overvågningssystemer i fremtiden. Tak for nu.